Det har været en fantastisk aften i Berlin, hvor den årlige Bambi, Tysklands store mediepris, blev uddelt. Det myldrede ind med prominente gæster i eventyrlige aftengrupper. Kronprinsparret ankom midt i tumulten, hvor fotograferne kæmpede hårdt om deres opmærksomhed. De nåede at hilse venligt på aftenens vært, Hubert Burda og hans hustru Maria. Efterfølgende ankom Hollywood-stjernen Uma Thurman, som færdedes hjemmevandt på den røde løber. Som de sidste sluttede superstjernen Bono og hans band U2 sig til selskabet. De var blandt prismodtagerne og modtog en Bambi som årets internationale band. En af de kendte, der nåede at vise sin Bambi frem, var Uma Thurman. Hun måtte atter en gang ud til de hungrende fotografer, der spændt stod og ventede. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.